You so fucking precious when you smile. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave sådan en lidt anderledes video, men det hvor jeg skal lave sådan en video, sådan hvor at det handler om hvis at squishies var slim. Så ja, lad os bare gå i gang nu.